Hvad skal du? Jeg skal ud og sikre mig. Jeg skal i krig. Mod tyskerne. Jeg troede, at 2. verdenskrig var over for længst. Det er det ikke. Hvornår begyndte 3. Godt altså lige her. Hvornår startede 3. Hvad? Hvornår startede 3. verdenskrig? Lige nu. Hvor lang tid har du været Og vi ved soldat? jo godt, det kan komme til at regne. Hvor lang tid har du været soldat i Danmark? Lidt over en dag. Og 20 minutter. Hvor lang tid har du kæmpet i den amerikanske styrke? Længe nok. Hvor lang tid har du styret mesterskabet i 2. verdenskrig? Ja, det er også længe nok. Det er siden 19. august 2014. Der er de nye militærstøvler, du. Du må sige, at det ikke kondisko. Jo, det er det. Det kan man godt kalde det, du. Og det er en militærhjelm, du kan se. Er det ikke en scooterhjelm, eller hvad? Nej. Jeg har sikret mig i, at den er ikke bombefri, men den er skudsikker. Okay. Skal vi smash den her video op lige på YouTube? Hvad? Skal vi smash den her video op på YouTube? Jeg er jo ikke til at se video, jeg er jo i krig. Så, Farvel, Malte.